Her vil jeg vise, hvordan man opretter aktiviteter i struktur. Aktiviteter er tænkt som, at det er aktiviteter, man kan bryde ned i delmål, så man nemmere kan overskue den opgave, man skal i gang med. Jeg starter med at gå op i menuen, som ligger her, og trykker, og så går jeg ned i det, der hedder aktiviteter. Der. Her kan I se, at jeg allerede har lagt nogle aktiviteter ind. Denne her vil være helt tom, når I starter op, fordi det er jeres individuelle behov for, hvilke aktiviteter I har brug for at bryde ned, der er afgørende. Men jeg vil vise, hvordan man opretter en ny aktivitet, som eksempel. Jeg går op i plusset for at starte en ny aktivitet. Og jeg vil lave en aktivitet, der hedder afsted om morgenen. Så det skriver jeg heroppe. Afsted om morgenen. Så går jeg ned og trykker på det, der hedder tilføj delmål her. Det første, jeg skal om morgenen, det er, at jeg skal pakke taske. Så det skriver jeg her. Og så tager jeg lige et billede af ved at trykke på kameraet. Et billede af, bliver jeg lige rundtosset, det må jeg undskylde, min taske her. Så går jeg ned og tilføjer et nyt delmål, som kunne være husk bøger. Så trykker jeg på kameraet. Tager et billede af min stabel af bøger. Trykker et nyt delmål. Kunne være madpakke. Der. Jeg tænker lige, at jeg tager et billede af, det kunne være en appelsin her, jeg har, der symboliserer madpakken. Og til sidst, men ikke mindst, husk nøgler. Hvis man ikke har brug for at tage billeder, men godt bare kan have det som en liste, kan man jo bare gøre det. Men nu er det lige så meget for at vise, at man kan. Nu har jeg lavet en aktivitet med nogle delmål. Så det går jeg op her og trykker OK, afsted om morgenen. Her kan man så se, hvad for nogle forskellige delmål der er, når man kører igennem med sin finger på skærmen. Jeg går nu tilbage til min dagsoversigt for at vise, hvordan man så sætter aktiviteten ind i kalenderen. Jeg tager min finger og kører lige en dag frem på skærmen og siger, at i morgen kl. 11 skal jeg ud af døren. Jeg møder lidt sent i morgen. Så trykker jeg. Her kan I se, at der er mulighed for at sætte en aktivitet ind. Den trykker jeg på. Og så kommer afsted om morgenen, og den trykker jeg simpelthen bare på. Så ligger den der. Det er kl. 11, og måske er jeg færdig kl. 15. Det siger vi. 4 timer. Sådan. Så går jeg tilbage ved at trykke på pilen, som der lå heroppe. Og så går jeg ned og siger, at jeg vil godt have en første påmindelse. Den trykker jeg på. Og det skal være et kvarter før, at det hele starter. Da jeg ved, at jeg tit nogle gange bliver afbrudt om morgenen, vælger jeg også, som I kan se heroppe, at få en anden påmindelse, som kunne være 5 minutter før det starter. Og sådan vil jeg faktisk kunne blive ved, hvis jeg har brug for at få mange påmindelser. Så går jeg tilbage igen. Og så siger jeg, det synes jeg er ok. Og så trykker jeg heroppe på tjekmærket.
Som I kan se nu, der ligger min aktivitet her kl. 11 om morgenen. Nu er det så fredag, og min telefon ringer, og det vil sige, at jeg går ind og kigger, hvad er det, jeg skal nu. Så trykker jeg på aktiviteten. Og der ligger så de forskellige ting, jeg skal huske at gøre i forhold til den her aktivitet. Ideen er så, at når jeg har pakket min taske, så trykker jeg på det delmål, og så viser den, at det har jeg lavet nu. Jeg går ned og siger, husk bøger. Jeg lægger bøgerne i tasken, og så trykker jeg på den. Det der så nogle gange kan ske, det er jo, at telefonen ringer, eller der er noget, der gør, at man bliver afbrudt. Og så vil man jo på en eller anden måde komme væk fra det, man er i gang med. Hvis jeg trykker på pilen her og kan se, at jeg er kommet væk fra det, og at telefonen har været slukket, og der er sket noget, så gør jeg det, at jeg går ind i kalenderen igen og kigger. Og så kan jeg se på min dagsvisning, at jeg er i gang med at udføre denne her aktivitet, og jeg kan se på de her 2 bjælker, at jeg har udført 2 af dem, men at jeg stadigvæk mangler 2. Hvis jeg går ind på aktiviteten igen, får jeg så mulighed for at se, hvor langt er jeg kommet, og hvad er det, jeg mangler. Jeg manglede madpakke, og jeg manglede nøgler, og nu er jeg færdig. Så når jeg går op igen og trykker på pil tilbage, vil jeg kunne se på min dagsvisning, at aktiviteten er blevet lidt sløret, fordi jeg faktisk har husket det hele. Sådan bruger man og opretter aktiviteter i struktur.